Det här bjuder jag idag, Anton. Fan. Ta på. Ta på, jag må et jeg til det. Det her kan jeg må fejle, kan jeg fejle. Kan jeg må... Sindsig, ja. Jeg må et jeg til det, ja. Ja. Gav på et jeg til det. Nej, du er en jævlig shopping, lad os tage det. It's okay. Ja, du er shopping, ja. Han dog lader, hvad gør jeg, jeg har noget med det. Med pej til det. Mig med, ikke? Sam. Hvad var det? Kan du jo ikke gå om at se en Columbia? Hvor er mamma gong gode, det var.佢冇減價就89蚊99咁樣咯。依個冇減價差，蚊咁樣咯。依個冇減價差，我依件冇減價差，但係佢嗰件厚好多，冇減價就89蚊99。但係依件好短嗰啲嚟㗎，所以佢應該開到都唔會話減太多俾你。即係佢本身係一個正正常常嘅。 佢唔係拗咧，梗係有啦。媽咪又話：，呢度俾邊紅㗎？梗係有啦。你問嚟啦，啜啜做乜鬼啊？佢真係問到咯，假。我都唔知你乜嘢㗎嘛。好啦。 好啦，享受佢人生，佢享受佢人生㗎嚇，咁咪捨得使錢就你就揾到錢咯。你有冇聽過鐵人？有一次，即係比賽。